Guys, velkommen til endnu en, hvad hedder det, Chili SOP video i dag på det gamle episode 5, hvis jeg ikke tager mig fejl. Og ja, nu starter jeg ikke min base, og der er simpelthen en grund til det, at det kommer sidst i videoen. Det er også i overskriften, højst sikkert, og så er der også et lille skilt her med, hvad der sker i dag. Først og fremmest, som I ser alligevel, så rater vi det bort, simpelthen. Ja, og det går jo sådan, det er vellykket, så, what? Nej, okay, det makes sense. Det er vellykkeligt rigtig godt, og så derefter så bytter Matrix sponge for noget andet. Og så pranker Trix mig. Det er en chok, altså jeg ikke filmet, han pranker mig, men bare er blevet pranket. Men ja, håber I nyder episoden. Husk nu at se hele episoden færdig, hvis I gerne vil se det hele. Ja, men tak for kæsten med. Eller, det er jo ikke aftroen der, det er fordi jeg lige lavede den. Nå, men husk nu at se hele videoen og smid like og alt det der, så ja, rull clipsene. Så er vi henne ved Water Templet, og så vi sætter Musik og Markus med os, og vi skal ned og rate det her Water Temple. Er I klar? Og vi tager på en gammeldags menu, hvor vi går direkte ind ad en gang. Der er fandme halen, man. Okay. Ja, ja, vi kan se bossen her. Og det er billede. Nej, jeg fik billede. Jeg fik billede. Okay, vi skal bare være snart. Prøv at se. GG, sæt op for den nede. Okay, er I klar? Vi rykker. Vi rykker. Det er simpelthen ikke det første Water Temple, jeg rater herinde, fordi jeg har rated et off cam. Det er fordi, at han er sådan en klap. Jeg bliver skudt, jeg kan ikke komme ind, gutter. Oh, vi har fundet sponge i den. Har jeg fundet sponge? What? No. Gutter, jeg rydder lige et sted her. Dold, hvorfor er der ikke noget vand? Jeg drikker en mælk, jeg skal fandme have noget sponge. Jeg skal have noget sponge. Hallo? Det kan ikke sponge. Det kan ikke sponge. Jeg kan ikke få noget sponge. Det er kun mig og Trix. Ah! Jeg fik fundet mig i. Fuck det. Jeg er ligeglad. Jeg skal mere sponge. Noget mere mælk er bedre. Jeg kan det ikke. Okay. Hvad fuck gør jeg, mand? Vi deler det bare op i tre. Bortset fra, jeg havde tre forvejen. Det vil sige, jeg får 3 plus. Hvad sker der? Og jeg fik noget. Her. Shit, der er meget sponge, mand. Jeg vidste, der var sådan nogle rum her. Jeg skal kigge over et andet tempel. Jeg har fundet ud af, om der er sådan nogle rum her. Skal vi kigge over en anden side, om der er sådan nogle rum her? Hjælp bodyguard. Ah, jeg synes, det er lidt skræmmende. Skal vi fish. Åh, det er fedt, mand. Hvorfor kan I ikke dræbe? Jeg har en halv stack sponges. Hvad sker der? I leder efter bossen, og jeg nakker sponge. Er der her noget, Mathias? Prøv at komme. Der er lys. Prøv at komme ned. Okay, lad os se. Jeg skal lige over her. Aaaaaah! Der er mange! Hvorfor er mange, sgu da? Jeg har fundet mere spons. Der er ikke nogen rum, gutter. Oh shit! Der er nogen rum med det her. Gutter, der er fucking ikke nogen rum. Ja, vi har hørt efter 7. gang. Der er 2 af de her rum. What the fuck? Fuck. Mathias! Fuck, der er mange rum. Alle dem kommer efter mig. Dræb bosserne, skynd jer. Okay, vi skal... Der var ikke nogen rum med de der med ikke meget spons. Løb! Ja, vi er ligesom ikke hurtigt som dig, vel? Ah, vent, der er ikke noget rum her. Løb! Tilbage! Ej, det må du stoppe. Jeg lægger lige nu. Hvad sagde du? Nå, jeg løber herovre. Der er goldbloksene her. Det er guld værd, siger jeg. Hvor er bosserne henne? Det ved jeg ikke. Jeg fandt en lige før, jeg bare gik ind, uden at vi går. Jeg er voldtaget, mand. Okay, find den. Hvad fanden er det her? Prøv at se, når du er ved at dø, ikke også, så skal du bare torch i Brian. Gå bare og sælge jer her. Hvad fanden? Gå bare og se, hvordan sådan en ting her under her. Gå bare og sælge jer. Jeg synes, vi har været over alt nu. Gå bare og se her. Altså, gå bare og se her. Hvordan går man med den hen? Nu skal du bare sælge jer. Bare svinge rundt, og så kig over så. Gå nok finde noget. Jeg lover dig. Gå nok finde noget. Jeg har fundet en bus. Jeg kommer og driver bussen, mand. Hvor har I fundet nogle bus endnu? Jeg har lige dræbt en af dem. Så er der 2 tilbage. What the fuck? Jeg svømmer rundt ude i intetheden. Au! Au! Det gør jo ondt vel, altså. Jeg bliver voldtægt. Jeg kunne bare stå løg her. Jeg skal nok finde de andre, mand. Jeg er voldtægt for brug af det her, mand. Jeg lover det, jeg skal nok finde de andre. Jeg har fundet en til, gutter. Jeg har fundet en. Jeg vil så gerne nå at se en af dem, inden de alle sammen dør. Jeg har lige fundet en til, gutter. Jeg fandt en til.
Skal vi ikke bare sige, dem der fik de fleste spons, beholder alle sponsene? Okay. Jeg har ikke mere end 39 spons på mig. Jeg har spons på firkant. Er den eneste, der aldrig har kunne finde ud af at sige firkant på engelsk? Det er sgu da mega stort, det var sgu da mega stort. Nu skal jeg bare salg i. Jeg ved, hvor det her er. Jeg ved det helt. Jeg ved alt. Jeg er jo klog. Jeg er jo sådan, siger jeg. Jeg skal bare salg i. Nu skal jeg sgu bare sætte løg i stedet, så skal jeg bare kigge. Nu skal jeg rigtig godt kigge efter, fordi, ja. Du snakker fordi rimelig meget. Ja, men jeg også... holde din kæft. Fordi... Ja. Jeg har været heroppe til LMT. Nu skal bare sætte løg i. Prøv at se her. Hold nu kæft. Prøv at se her, jeg ved, hvor det hele er. Prøv at se her, jeg ved lige, hvor den er. Ja, nu får du skæbneren igen. Skæbneren. Jeg elsker skæbneren. Skæbneren også ikke lidt hurtigere. Gud så, I skal bare sætte løg i. Nu skal jeg sætte løg i. Hvor den sidste er? Sæt den væk. Det er fandme så dum at høre på. Jeg vil gerne lige prøve at finde ud af det her, fordi så graver jeg mig og ned. Fuck, der blev lige pludselig meget mørkt. Og det er fordi... jeg skal have en fucking... Nej, det er night vision. What the fuck? Hurtigere. Prøv lige at tricks. Har I sådan en... Ja, kom ind her. I væggen. Ind i væggen. Her, tag nogle tortus. Det er sådan i væggen. Ja, sådan der. Her, tag nogle tortus. Har I ikke en potion? Nej. Nu. Jeg kan ikke finde ud. Jeg har kun manage fatigue. Men bare brug torches. Jeg skal bare sælge jer. Okay, vi skal altså lige prøve at finde ud, gutter. Har jeg overhovedet fundet en af dem? Ja, jeg har dræbt to af dem. Jeg vil sgu da nå til en. Fuck, er de henne? Der er en til et eller andet. Jamen altså, den ene er jo helt oppe på midten, og det er den, vi ved efter, så vi kan bare ikke finde med den. Jeg har jo sgu da været inde på midten. Ja, midt herinde. Det er lige den. Jeg skal bare sælge jer her. Hold nu kæft! Du er dum at høre på, altså. Ja, det er også holdt. Jeg skal bare sælge jer. Hold nu kæft. Jeg har lov at få en hjælp, når jeg skal finde en mor der. Nej, jeg fik en ny mind fatigue. Hold mig, mand. Vi finder tilbage. Nu skal du sælge jer. Jeg tror, at de skulle dø der, mand. Nu graver jeg mig igennem. Jeg er lige glad med, hvor lang tid det tager. Nu skal jeg bare sælge jer. Hold nu kæft. Jeg fandt et eller andet op. Jeg fandt op et eller andet sted. Nå, det er selv en sikkerhedsstor her. Kom nu. I'm out. Jeg er ude. I'm out. Har du dræbt den, der vi så halen på? Nej, altså det er den oppe på midten her, og jeg ikke har dræbt den ud. Jeg skal søge lige op. Bare, nu bliver det bare med at grave sig ind til. Fuck, man. Jeg døde næsten. Nu skal du bare grave sig ned. Ja. Jeg er næsten ind. Så løg jeg ned. Hvorfor du lukket af? Jeg kan komme ind. Fordi jeg skal derned. Amen. Dø. Amen. Jeg er ikke nødt til at se den. Ikke armen, men armen. Ikke, altså ikke armen, men ja. Det har vi forstået. Det er sjovt, fordi jeg svømmede lige forbi den, neden under den. Wow. Det er jeg, tror jeg. Nå, jeg skal bare se her. Det var tæt på, du sagde det, hva'? Hvor var den var henne? Den var lige her. Den var nede i midten. Den var lige her. Hvor var det henne? Lige her. Kom helt op. Var den sidst her? Ja, lige her. Har vi ikke lavet det herfra? Det fucking kobbelstorm, ikke? Nå, vi skal over til det andet spørgsmål, så må vi bare lige vente på det, når man får tænkt det gode. Altså, jeg har det kun i 10 sekunder mere. Okay, så kunne bare skrive noget mere, det smuts. Ja, det er okay, jeg ved at sætte ud. Hvor er det dumt, mand. Jeg kigger bare, ikke? Altså, jeg kigger. Ja, næste, det synes jeg er en golden gift. Så her, det her. Nej, det er det ikke engang. Hvor er du henne, Drake? Skynd dig. Jeg er på vej derovre. Tror jeg. Når du er derovre. Tjek, hvis du kommer helt op, så er vi snart inde. Drex, hvor er han? Prøv at finde det, ligesom. Jeg har ikke mining fatigue mere. Vi skal bare grave dig igennem. Jeg har fundet det, grave dig op til mig. Skynd dig. Jeg skal ikke sige dit navn. Det er tredje rum, det her. Hvor kan du henne? Kig dig omkring, knægt. Det gør jeg også, knægt. Verden er fuld med det. Ej, så er der en eller anden idiot, der skubber mig. Jeg har 40 wet sponge. Kom nu. Jeg gider seriøst ikke vente. Jeg må komme. Det er jo lige før, at jeg kan følge en hel episode med det her. Med at udforske det her. Så? Det her. Kom. Hvordan fuck kom I derind, hvis jeg må spørge? Nå, tryk skik, så skal jeg klare til at finde mig. Ah, sådan der. I finder mig aldrig. Hej, tryk! Hvad så? I finder mig aldrig.
Min bukser, de kan fandme bare stykker, mand. Hvorhenne? Vi står og... Liban var ikke en... Wow. Hey. Hvorhenne? Jeg har kun 30 sekunder, skal man ind i en butik. Hvorhenne? Vi kan man nok noget swarm. Jamen, har du fundet et andet rum, da? Ja. Hvad? Det er lige ved siden af, mand. Har du fundet et til rum? Ja, det er jo lige ved siden af det, du var inde i. Fuck. Du er jo lige herinde. Hvad så? Der er et lige ved siden af, jo. Så går det herhen. Det er mine sponge, det her. Væk. Wow. Jeg gider ikke høre dig. Markus tog mine sponge. Så de er jo sjovt. Jeg har taget 6. Præcis. Hvad har du? Han har taget 6. Han har fået. Så, man får 10 over. Skal du have mig ind i sponge? Er det, hvor fanden er det rum der, hvor de den der idiot var henne? Fy forhånden. Det var fandme 20. I var klar, at vi kommer til at kunne sælge det her for rigtig meget. Nå kæft. Du Jeg tror også, man kommer til at kunne... Wow, fuck, fik shot. Jeg tror også, man kommer til at kunne sælge det her blocks ret meget. Altså, en for, ja, hvad? Et den 16 Ivan eller en dyr eller sådan noget. Det tror jeg faktisk, man godt kunne sælge det. Fuck, skulle folk bruge det, det? Det tænker jeg også lidt. Det bliver mega godt. Det bliver godt, og det der, du ved. Du ved ikke engang selv, hvad det gør til. Kan du gå væk? Det er mit guld. Spiller du run? Jeg har kun en stack og en. Ja, præcis. Nej. Ah! Hvor var det andet rum der? Au! Der har vi nok det. Så kigger vi efter et til. Kom. Der er jo kun 3. Der er flere rum, tror du. Nå, jeg skal ind og... Jeg skal lige have noget vigtigt her. Fuck. Var det hernede, hvor den sidste var? Nu skal jeg bare så løje. Jeg kommer ind midt i det hele. Jeg kommer bare ind midt i det hele, mand. Jeg skal ind have det guld. Det er det. Det er guldet. Det vil have mig. Det kalder på mig. Guld. Skal lige op og have et fucking lille billede, gutter. Gutter. Tricks. Skal jeg være et fucking lille billede? Tricks. Så er det bare nej. Fuck, du er egentlig douche. Du nakker bare alt sponge, du nakker alle bosser, jeg nåede ikke engang se en, og det gør Markus heller ikke. Og du tager alt ved ude. Nej, jeg nåede heller ikke. Skal jeg sidde og komme over til mig, da alt boss? Altså, vi kunne lige så godt lade være med at komme med. Jeg tænker også lidt, du fucking douche, mand. Hey, hallo, du skal jo ikke fuck det her op, mand. Altså, hvad laver du? Vi skal jo lige til at filme det her. Vi skal lige tage et screenshot. Gå over og se pænt ud. Gå og se flot ud her, kom. Men det helt lige der, hvor Aaron rammer. Skal du stå der? Nå, okay. Der kan du også stå. Jeg kan skide. Kom, ind. Pop ned. Vi skal se, hvis jeg rammer dig også, så har jeg skills. Du har ikke skills. Det er umuligt. Nå, lad os lige tage skyen. Halleluja. Fuck, du er en douche. Ja, undskyld. Jeg har nogen gange fået lov til at se en bosser, mand. Det gør jeg heller ikke. Rolig, vi finder en til. Jeg fik lov til at se en hale, du er det eneste, mand. Nå, hvor meget sponsor har I fået? 23. 6. Okay, så jeg fik 10. Ja. Så jeg tror vi er sådan ret fine med det, ej, vi har. Nej, du har ikke 10. Du har ikke 10. Du har hukket 3 rum eller sådan noget. Jamen, jeg har kun 10. Mm-hmm. Så prøv at give alle til Mathias. Jeg kan give alle sammen til mig, så deler jeg dem op. Nej. Så er jeg fandme ikke. Så deler jeg ikke mine. Nå, tænker jeg nok. Kan jeg give mig. Så løg jeg. 1, 2, 3. Og så skal jeg selv lige have her. Jeg skal lige have 3 selv, husk det. Og jeg skal noget til over. Du nok alle borsen, du skal noget til. Her, 1 til dig, 1 til dig. Og så har vi 30 hver. Og jeg har altså 34. Ej, okay, er I klar? I skal kæmpe om den her. Bliv stående her. I skal stå lige her på den der og den der. Stå her. Nu skal I kæmpes. Kan du se en skidt lort? Nu skal der kæmpes. Læg ned i vandet. Jo, ned i vandet, nej. Jeg lægger ned i vandet. Klar. 3, 2, nu. Fuck, jeg vil lige tage en ender på lige nu. Fuck det! Slap af, mand. Hvad? Han skød dig. Du snyder. Nej, gør sgu da ikke. Skyd ham. Skyd ham. Hvad er det? Oh, det var close. Lidt til Maddox. Det er Mathias! Lad være, man må ikke dræbe hinanden.
Det er min, Mathias. Okay. Skyd ham ned, skyd ham dog ned, mand. Hvor er du dum? Ah! Nej! Åh, Trixvand. Åh, Trixvand. Så jeg har faktisk 33 sponge. Hvad siger man så? Skylder os af en begge to. Nå, kom. Vi skal over til at tjekke det der jeg fandt, og se om der er nogen sponges der. Okay, vi er derovre. Ja, vi er lavet pis. Er det noget over? Du har lavet den indeni. Ja, ja, vi er indeni. Jeg er pro, altså. Jeg ved, hvordan man gør det her. Fuck, sat du vand der. Jeg tror også, jeg skal virkelig kigge efter de sponsorer der. Hvis jeg finder det, så bliver jeg glad. Det er så glas, at jeg tisser i bukserne. Hvordan fuck kan de være over vand? Der er jo ikke noget vand her. What the fuck? Jamen, det er jo ligesom det, man skal bruge spons til, ikke? Og fjerne vand. Nå ja, men hvordan kan de der dyr være altså uden vand? De spawner bare uanset. Did you know that? Wow. Det var Minecraft. Nu skal vi se her. Jeg skal lige gå op en gang her. Nu skal vi lige se, hvor indgangen den er herovre. Lige med. Jeg bliver skudt på over det hele. Gutter. Kom, jeg skal finde noget. Jeg tror ikke, der er noget. Jeg tror, det er random, om det er her. Eller er det bare, at stå rigtig heldig? Lad os nu kigge. Man tager det ind og roe. Og så bliver der stille og roligt købt i hans shop. Nu skal vi lige se her. 2 diamanter, 7 stack steak. Tricks. Der blev købt for en gearblok i den shop. Og der byttes med Fruit Tricks. Vent. Kom nu. Ja, der byttes med SMC. Ja. Hvad er det? Jeg gider ikke have våd sponge. Det skal være tørt. Tørret. Se, sådan der. Det er tørret. Mener du det? Ja, jeg mener det. Trix er ved siden af mig. Gå med dig. Der er crafting table i, det kan vi lige sætte herovre. What the fuck? Trix is coming. Jeg får så her, nu får du bare hele betalingen, så er du skridt. Gå. Tak. Du kan ikke have den. Okay. G. Rolig. Okay. Du kan ikke have den igen nu. Okay. Good deal. Ses. Jeg ligger ned og ræk. Ses. PP5 for the win. Nu skal jeg bare se, om jeg har smeltet af min spunke. Det har den ikke, der også holdt endnu. Lige med, at jeg får en stack. Jeg får faktisk præcis en stack. GG. Og vi er i gang med den sidste. Kom. Vi skal brænde noget rød flæsk. Kom nu. Det gør vi ikke. Og kom så. En stack sponsor. Bare skal være altså. Nå ja, der er stadig den der enchantable der, du havde doneret til spawn. Mhm. Hvor skal det være? Nu begynder man at kende mig rigtig at drikke vand. Den kan vi så stille her, og så bum, færdig. Første bum. Jeg er tilbage, og lad os se. Jeg blev fortalt af Trix, at jeg blev pranket, eller jeg ved ikke, om jeg blev pranket. Men han sagde til mig, at jeg skulle logge ind, når jeg logger ind, så skulle jeg filme. Og det har så tænkt mig at gøre, og nu larmer computeren, men ja, det har tænkt mig at gøre, og ja, jeg går igennem min portal, og så lad os se, hvad der er på den anden side. Jeg ved det ikke selv endnu, men jeg skulle lige kigge ned, og det ser lidt, okay. Og så nu se, som du nok ved, er det Halloween. Så jeg har hjulpet dig med op på din
Så kom en hilsen. Fix. Ej, mange tak, Fix. Det kan jeg godt bruge. Mad. Oh, dekorationer. Bogs. Hvad er det for nogen? Skal vi se. Skal vi se. Tak. Tak, tak, tak. Mange tak. De her, det var nogle, jeg selv havde skabt. Der kan jeg faktisk gøre sådan her, jo. Det er nogle, jeg selv har været ude i farm. Så skal vi se her. Ud med det der. Åh, det ser fint ud. Det ser meget fint ud. Og han gav mig en god boost. Jeg havde slet ikke regnet med det. Men mange tak, Trix. Jeg vil hjælpe dig. Yeah. Okay, måske lidt for meget cobweb, men det kan bruges. Jeg tager lige min skulls af her. Jeg har 7 i alt. Jeg var nede og farme 4 mere tidligere. Og så har jeg gjort noget off-cam her. Som I kan se så her, hvis jeg kan ramme udenom. Så hopper jeg lige herop og... Ja, der er jo sådan en lille ø-ting. Og der har jeg simpelthen været i gang med at lave en lille ø, som går ja, forholdsvis godt. Lad os lige gå helt op. Jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud selv. Hvis jeg selv skulle bedømme det, så vil jeg sige, altså jeg vil sige, det er sådan okay. Det er ikke det bedste, men det er okay. Som man kan se her for eksempel. Det er sådan lidt for meget af sådan som det her. Og så gør jeg bare sådan her. Det er sådan lidt for firkantet. skal se, hvis jeg lige hopper op en gang. Så har jeg bare lavet noget græs her imens. Fordi jeg tænker, jeg flytter op i luften her. Wow, man kan bare ikke se mig nu. Jeg flytter op i luften her, hvor jeg laver en masse øer. Hvor jeg for eksempel kunne lave et hus til nogle af membersne herinde. Så hvis de er helt nødvendige, så kan de komme over og bo med mig i et vis antal tid. Men her, der kan jeg se et dejligt look over, hvordan det ser ud. Det er en K100P. Og lad os lige hoppe ned, og så må vi tage et thumbnail screenshot. Sådan lidt, nej, det behøver vi ikke engang, der er allerede til det. Nå, glem det. Jeg skal se, hvis vi hopper ned, rammer noget cobweb, håber jeg. Kom nu, cobweb. Cobweb, cob. Og, nå, det ramte jeg ikke. Jeg kan lige smadre det der. Nå, hvor er det nede, jeg ramte ikke cobweb. Hvor kan jeg lige placere. Han er dekoreret her. Ej, hvor fint. Ej, hvor fint. Og han er også sørget for, at ja, og kyllinger han har skabt. De skal dø. De skal bare dø. Ja. Meget fedt. Så ved jeg, så jeg ikke kan filme introklippet her. Desværre. Men ja. Mange tak for diverse ting, du gav mig, Trix. Og tak for flanken. Du skal nok få igen. Tro mig. Jeg vil lade det her blive indtil det faktisk ikke går oktober mere, fordi nu er det jo Halloween. Så tak fordi du pyntede op. Jeg skal nok fortsætte lidt selv. Jeg havde tænkt på det selv, men så gav jeg sådan lidt op, fordi så tænkte jeg, det gad jeg ikke. Det var for meget arbejde. Men nu har du gjort det for mig, så mange tak. Nu skal jeg gøre det for dig. Hvad jeg ved, måske får du over et fugleskræmsel som ham her. Hvad jeg ved. Ja, men det var alt for den her episode. Det var ikke så langt igen, den var... 20 minutter også tid, jeg ved ikke. Men ja, det var faktisk 20 minutter. 21. Men ja, mange tak for at følge med. Vi ses meget snart igen. Jeg har pre-recordet rigtig mange af de her videoer, så undskyld, hvis jeg ikke siger nogen af jeres kommentarer, hvis jeg har kommenteret noget i løbet af de episoder. Men ja, altså lige nu, der har jeg lagt episode 2 op kun, og jeg har, ja, det er jo så episode 5, så vidt jeg ved. Så jeg siger, ja, jeg skal op på hesten igen, det skal jeg. Men ja, det kommer ud i løbet af den næste uge. Så ja, mange tak fordi du gør mig. Vi ses meget snart igen. Husk at smide like, subscribe og kommentere. Så vi ses næste gang. Husk at smide like. Hej hej.